forhold til design, så går vi jo gerne ind og kigger på, hvad hustype kunden har. Er det nu et ældre byhus, jamen, så skal vi jo nok ind og rådgive om, at det skal være noget, der passer til huset. For eksempel nogle dannebrugsvinduer eller bondehusvinduer, hvis det er et lidt ældre hus. Er det nu et nybyghus, jamen, så kan det være, at vi skal have nogen med nogle vandretliggende sprosser i og med noget fast glas i. Så det har meget at gøre med, hvad hustype kunden har. Så går vi ind og finder det, der passer bedst dertil.